Hvad er Fairtrade? Fairtrade er en international mærkeordning, der sørger for, at de bønder, der arbejder i plantagerne i Afrika, Asien, Syd- og Mellemamerika, får udbetalt en fair løn. Når man køber produkterne med Fairtrade-mærket, er man med til at skabe en bedre fremtid for både småbørn og plantagearbejdere. Hvad gør Fairtrade mod børnearbejde? Fairtrade gør, at bønderne får udbetalt en ordentlig løn for deres arbejde. Ved at bønderne får en ordentlig løn udbetalt, kan de forsørge deres familie og behøver dermed ikke at få børnene i arbejde. Udover det får de en bonus, som de bruger til bedre levevilkår, og samtidig får de mulighed for at sende deres børn i skole. Hvad er forskellen på Fairtrade og Fairtrade Danmark? Fairtrade-mærket er en mærkeordning for etisk handel, som handler om bønder, der hjælper med produktion af sukker, kaffe, chokolade, te, marmelade og bananer. Fairtrade Danmark gør deres bedste for at løfte marginaliserede producenter ud af fattigdom. Det gør de ved produktudvikling og samarbejde. Fairtrade Danmark omfatter et stort udvalg af produkttyper og materialer, som f.eks. kunst, keramik, smykker, legetøj, kuffe og stentøj.